Hvis du har ondt i din nakke eller skulder, så kan du lave nogle simple øvelser med træningselastik. Du skal træne 3 gange om ugen af 5 minutter. Men du kender nok det der med, at det er svært at få det gjort regelmæssigt. Og træne i det hele taget, det er det også at træne med en træningselastik. Så nogle ting, du kan gøre. Du kan f.eks. træne sammen med dine kollegaer, så bliver det lidt mere hyggeligt. Og så er det nemmere at motivere hinanden til at få det gjort. Du kan også føre en træningsdagbog, så kan du gradvist se, at du selv bliver stærkere. Og det kan også motivere dig til at træne. Så det er vigtigt, at du laver simple øvelser, men at alligevel er en vis variation mellem øvelserne, sådan så det ikke bliver kedeligt i det lange løb. Så kan det være en fordel, hvis du træner på din arbejdsplads, så du slipper for at bruge transporttid på at skal tage ned i træningscenter. Så husk at træne de muskler, du har ondt i. Selv ganske få minutter om ugen kan gøre en forskel.